19-årige Yahya Hassan. Jeg er fucking vred på min Yahya Hassan. Selv har jeg skabt det uforskyldte. Yahya Hassan. Mit navn er Yahya Hassan. Mine forældre ville ønske, jeg var ufødt, og jeg ønsker det samme for dem. Jeg hader jeres ulykke, jeg hader jeres tørklæder og jeres koraner og jeres analfabetiske profeter, jeres indoktrinerede forældre og jeres indoktrinerede børn, jeres skavanker og jeres bønner og jeres bistand. Så er det bedetid. Som om jeg giver en fuck for jer. Jeg er fucking sur i dag, og den her video, den handler ikke om nogen fucking bandemedlemmer eller nogen. Den her video, den handler om de fucking dumme pakker imamer, fucking beduiner. Den næste fucking imam, der siger i medierne, at han vil have stening, jeg kommer og stener ham. Den næste fucking salafist, der siger i medierne, han vil have piskeslag, jeg kommer og pisker ham. Den næste imam, der siger i medierne, at han vil have halshugning, jeg kommer og snitter lidt i halsen på ham. Så skal vi se, hvor meget fucking halshugning I gerne vil have. Fucking beduiner. Hvis I siger noget, som er skadeligt for muslimer i Danmark, og I prøver at lege imamer, jeg åbner røven på jer, fucking munafiqin. Abu Bilal, du er en fucking hund, mand. Du ender i Jahannam, hvis du ikke ender i Saqar. Og ham der, den anden fucking Osama fra Grimhøj Moskeen, jeg kommer fucking og rækker jer i skægget, mand. Fucking salafister, vil I gerne have sharia? Jeg giver jer sharia, mand. Dig, du er muslim. Dig, du ved ikke, om du vil have halal eller haram. Dig, du ved, du vil have haram, men dig, du lader som om, du vil have halal. Dig, du vil ikke have svinekød. Må Allah belønne dig for dine madvaner. Dig, du vil have fredagsbøn til den næste fredagsbøn. Dig, du vil have ramadan til den næste ramadan. Og imellem fredagsbønnerne og ramadanerne, dig, du vil have kniv i lommen. Dig, du vil gå ind i folk og spørge, om de har en problem, selvom den eneste problem, den er dig.